Vi står her på Fregatten Jylland, og det er her i den halvmørke kabys, at mesterkokken og hans skibskok lavede mad til de 430 besætningsmedlemmer. Der er ingen ventilation, så alt røgen og dampen fra madlavningen må selv finde vej op igennem skibet, og det gjorde, at dæksbjælkerne de rådnede.